Nej, den gør sådan. Her er en historie om Starven Marvin, lavet af Hjalte Rode Hansen eller Hansen og Rode og Assel Møller Borg. Min ven. Vi gør det for meget! Det tager alt for meget! Vi er bæredygtige! Energy! Vi bygger en vindmølle, så er der for noget. Der er noget vand! Jeg er så tørstig! Så tørstig! Jeg savner efter noget vand! Hvad fanden dømmer dig? Den rigtige! Hun var så dejlig! Men min bæredygtige energi! Derfor tog jeg et glas vand. Vi fik børn. Vi brugte alle energi. Jeg hørte alle sammen. Jeg skal bare have noget vand. I var bede ham. Nå, nu går jeg. For helvede. Nå, men i historien. Jeg fik 5 børn. Jeg skulle ikke huske det. De brugte alle mine bæredygtige energi. De spiller kun Fortnite hele fucking dagen, mand. Derfor tog jeg billedet frem og kom til at slå. Husk! Stitches! For snitches! Get stitches! Løjse smukke. Kan du huske, at vi var yngre? Vi byggede en vindmølle. Rigtig fattig. Men det virkede ikke. Så forlod du mig for den taber. Flyt dig og din mor. Lege med din far. Og min klædt. Jeg er slutbrudt. Tak til Jens, tak til min mor, tak til min far, tak til Kai, tak fordi jeg fik det. Fuck dig, det fucking lille luder, mand.